Hej, det er Felipe, og velkommen til YouTube-kanalen. Denne video skal vi åbne med The Division Rivals Revolves på min main account og second account. Jeg har fået lige det her. Jeg har spillet næsten alle mine 30 kampe. Og på min second account får der guld 3, så jeg kan kæmpe mig frem til. Men lad os se, vi tager selvfølgelig en sølvbulle på min main account, fordi... den anden genopmening er at tage 12 bulls. Vi kan tænke kors her, kan vi godt lige at bruge SPC og sådan noget. Men her har vi 6 pakker. Jeg skal med til det. Vi tager en sjældent guldpakke med 12 spillere og alle er sjældent. Jeg forventer ikke noget af de pakker her. Men lad os se hvad vi får. Det kunne godt være, at jeg synes, det var det ikke. On board. Og for de her spillere kan vi være, at vi laver nogle specier. Trickspakker har vi. Snor bare lige en til. Vi har også megafejl. Der er stadig de der blå ting ude, tror jeg. Eller Team Seasons og alt det der. Dårligt, mand. Får ikke en skyld. Træs. Fik mig tømmerne, men det er jo ikke tømmerne, for jeg vil lege det lige meget. Så skal vi se megafejl. Vi tager megafejl. Gennem megafejl til sidst. Kom så. Lige lidt et... Bare... Igen on board igen. Ja, det... To hits er det bedste, det er ikke det bedste. Nu så ved jeg godt, hvad titlen skal være i videoen. Rivals of Walls. Squares. Oh! Vi får en Q-tisien! Eller, ingen Q-tisien, hvad fanden er det? Det er... Thomas. Sommerstjerner, ja. Wollman. Ikke det bedste, men en 92 Bravo, han kunne ikke bruge, men jeg troede kun til at sige, at det var Team of the Season, det er fordi jeg troede, det var det, men det var det ikke. Men han gemmer selvfølgelig i klubben. Blivet til pull i dag, så er vi med i pakkerne. Det havde jeg ikke lige set komme, men ja. Det kommer vi ikke til at bruge, men vi måske bruge dem i SBC, men måske prøve dem, det kan godt være. Back to back, Team of the Season, Tyrkiet, og troede vi lige, det var Yilmaz. Det ikke. Ja, det var ham, der pakkede over på Jonas' account, min ven. Ja, okay. Team of the Season. Så har vi en mere 89. Kunne da ikke til at bruge så meget, men så har vi ham. Så meget godt. Mega park. Kan vi få 3 Team of the Season i træ? Vi fik 2 træ. Det kan vi! Oh my god! Brasilien, CB, Thiago Silva, hvem fanden er det? Nej, så er det Champions League, Fabinho, jeg blev lige super hype, fuck, jeg blev lige super hype, mand, dumt. Så kan vi lige slutte af med en SBC, og hvilken som helst SBC. Jeg ved ikke helt, om vi skal prøve at lave bare en guldup på det. Ja, og så får vi tydeligt brug selvfølgelig ikke bare, nej. Det er meget godt, det vi fik. Team Season 2 i dag. Ham her, Buki, han har også, okay, det er sådan kort. Men vi kommer til at bruge dem, det ved jeg ikke. Han får nok ikke så meget spilletid. Og det kan jo bare, når man bare vil være inde i en SBC. Men på den her account slutter vi af med en 2 guldpakke score på den anden account, hvor vi først får guld 3. Og jeg tror bare, at vi bare tager, der kan sælges, jeg ved ikke. Måske gør vi, måske gør vi ikke. Lad os se. Jeg tænker bare lige hurtigt, vi laver en til, fordi der er lige til en til os. Vi har 2. Vi pakkede faktisk også en tirsdag i går. Men det var uden for kamera. Det filmede jeg ikke. Det var sådan en 2-pakke.
Jeg kan ikke huske, hvem det var. Eller, det er meget. Jeg havde ikke forventet at få back-to-back team. Men det var det heller ikke. Eller jo, det var det. Men jeg havde ikke regnet med at få team siden. For tredje gange, det gjorde jeg ikke, fordi der blev trollet, fordi der var det Champions League. Der blev man trollet for, der blev trollet for sygt. Men gode billeder, ikke? Hvem var det egentlig, jeg fik i Champions League? Det var... Nå, oh, eller det var Champions League, det var Sommerstars, det var det første. Så den anden, der fik jeg... Boogie. Ja, så jeg har kun fået to Tuesday Seasons i den her video her. Men om skulle en hedder det. Wow. Det var en sommerstars. Ja. Jeg får fremmer rundt lidt i kortet. Nu har vi to fodboldpakker. Nogle af Adidas'en. Og så har vi på en anden account. En pakke også, så har vi guld 3 i Walls. Lad os se på det. Håber videoen kan blive under 20 minutter i den her video her. Håber jeg, at den ikke bliver alt for lang. Hvordan går ja. Første to spillerpakke, ikke det bedste. Vi får 9. klasse, vi vil se. Så får vi den næste to spillerpakke. Kom så. Ja. Det er dog Borgen Spanien. Niveau. Jeg kunne også passe Fikis, det er ikke det bedste. Okay. Det kan være, at vi så lige kan lave en sidste. Så laver vi en sidste, og så går vi på den her gav. Det kunne vi godt lige gøre. 84. Så lad os se, hvilken slutter jeg på. Håber jeg, vi kan lukke af på noget godt. Nu tager jeg også en forbindelse. Ej, nu ja. Vi kører bare, den der. Der. Vi gemmer Aspas. Milik. Sidste trupillerpakke i den her drikkeåbning på den her account. Jeg har faktisk også spillet mere på den anden account. Jeg tror også, jeg har spillet for at nå guld 3. Det var faktisk helt nok. Nu må vi se, om det så havde nok. Om vi rullede til 4. Det får vi at se. Folk du havde i den her, og det er ja, også det. Det er det, vi lukker af på for den her account her. Så holder vi så over på Netto IF, som er min second account. Den her så FCA med suben. Lad os se, hvad vi får her. Hvis vi får guldtræk, kan det godt være, at jeg bare tager spillet, der ikke kan sælges, fordi vi får et par pakker. Men jeg kan også blive tålet. Så jeg ved ikke, hvad vi gør. Vi har også prøvet at bruge på coins, så hvis det bliver guld 3, så tror jeg faktisk, det er ikke rigtigt, så skal vi kigge, hvad for mulighed der er. Så får vi kommet. Hvor langsomt man tænker det. Jeg har fået en god puls. Det har jeg udvalgt. Nu her om en... Kan vi få?
rulle 3. Her får vi 4 pakker, her får vi kun 2 pakker. Så vi tager en spillerbull alligevel, så det ikke kan sælges. Det gør vi, og vi får gange 3. Det er super, vi får alligevel 4 pakker, 2 pakker mindre inde på en anden account. Lad os se, hvad vi får. Vi har 2 af dem der, og så har vi 2 af dem der. Vi tager en af hver først. Og det gik sælges, men ja. Kan vi også være heldige at få nogen herovre. Det kunne være fedt. Noget Premier League kunne være rigtig fedt offensivt. Ja, vi starter med en onvær. Det kan ikke ligge noget bagved, fordi det er lidt til Doris. Okay, der ligger et ball traffic, der kan, som vi kan bruge til noget. Men man tager det. Vi tager en Nubo, bullpark, fik til kort og 7 sjældne. Kom så. Ikke hype. Se, der hypede jeg mig ikke op, fordi det kunne godt være noget skrald, det bliver til Doris, men jeg kan ligge ned bagved. Ja, og det fjerde svøjtet. Ikke noget. Ja. Min sidste pakke. De har været 12 på den her account. Jeg har bare ikke op igen. Og det gør jeg heller ikke. Det skal jeg heller ikke, fordi det var bare Lipsidos igen. Og Milik. Jeg kan faktisk også indsende det på min anden account. Så jeg kan også indsende på, indsende på min anden account. Intro spiller faktisk. Det er lidt dumt. Det er lidt skrald. Så vi fik vi ham så på den her account. Milik. Skrælde pakker, men vi laver nogle upgrade packs nu, fordi ja, tænker jeg lige godt. Vi laver 3 upgrade packs, vi skal lave på. Det gode var, at vi fik Bravo og ham blev 20 og mønster midt team season. Det var bare så okay. Så har jeg mulighed for at lave. Ja, god for, vi har mulighed for at lave 3 pakker, ellers laver vi bare 2. Det er lige ved. Bare lave 2. Så lukker vi af på det. Vi laver en til, så laver vi ikke flere, så vi lukker af på denne video. 2. Ja. Så bare. Så er det her, hvad vi lukker af på. På en second account. 2. 2 pakker. Ja, for old fastvældet og super fastvældet. Ikke det bedste slag på, når jeg er inde. Yeah.
Havde det der. Havde det der lortekort der. Boniface. Cody. Det var skrald. Men vi får Bravo. Og vi får med Sommerstars, så det kan være, det bliver titlen til den her video. Men ja. Det var en lidt blandet pakkeåbning. Men fik nogle okay spillere. På den anden account. Ja, som I roligt kan se. Ikke rigtig noget, der kan gå på holdet, men det er så, hvad det er. Men husk at like og subscribe, alt det der. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.